This piece is very sensitive. En væg fuld af korrupte kinesiske politikere. Zhang bingjian samler alle de dømte politikere i sit atelier i Beijing, og hele tiden kommer nye til. Every year you have more than 3,000 people, you know, corrupt, probably 10,000 people, you know, prosecuted. This is a big issue now. Og den næste i rækken kan meget vel blive manden her, Bo Xilai. Han er lige nu centrum for en af de allerstørste skandaler i kinesisk politik. For få måneder siden udset til en plads i den absolute inderkreds i den kommunistiske ledelse. This is like a movie, Hollywood movie. You know? Nu dukker der hver dag nye historier op om mord, korruption og udspionering af kinesiske toppolitikere. The story got moving forward. So you have to guess the ending. Who knows the ending? Lige nu sidder Bo Xilais kone fængslet for mordet på en britisk forretningsmand, og Bo selv undersøges for omfattende magtmisbrug. Som man kan se, så er antallet af kinesiske politikere, der ender som korrupte forbrydere, nærmest uendeligt. Og det er meget muligt, at portrættet af Bo Xilai en dag kommer op på væggen her. Men det er altså også meget muligt, at der er tale om noget større, en meget beskidt politisk magtkamp. What's the truth behind that? We don't really know. Indtil hans fald var Bo Xilai en hård chef i Kinas største by, Chongqing. Han markedsførte sig selv som en ægte kommunist, der bekæmpede økonomisk kriminalitet og sendte tusindvis på gaden for at synge røde slagsange. Hans facon og politik har skaffet ham mange fjender. Til efteråret er der udskiftning i toppen af Kinas magtfulde kommunistparti, og sagen her har sat en meget effektiv stopper for Bo Xilais ambitioner om en toppost. I think the social system, political system, you know, caused the problem. Og måske er en kompliceret affære helt banal. Also people lost their faith. You know, money is the only thing they trust right now.